Simon, først vil jeg lige sige velkommen til OB, og hvorfor lige OB? Jamen, det blev OB, fordi at de viste noget interesse i mig, og jeg synes, det er en spændende klub, og så kunne vi heldigvis få det til at lykkes. Det er jo en fireårig aftale, du har fået. Hvordan synes du selv, det passer dig? Det passer mig rigtig godt. Det betyder, at der kommer lidt stabilitet ind, i stedet for at være ude på lejeaftaler og så vende tilbage til FC Midtjylland. Så jeg er glad for, at det kunne blive en dejlig lang aftale. Har det været vigtigt for dig, at det har været en permanent aftale? Ja, helt sikkert, som sagt. Altså, det der med at komme ud og ind hele tiden og ikke være en del af planerne, det var ikke lige noget for mig. Så det, at det kunne lade sig gøre, det var rigtig godt. Hvordan synes du selv, at du passer ind på holdet og det system, vi spiller? Jamen, jeg synes, jeg passer godt ind. Jeg tror egentlig, jeg kan passe ind de fleste steder, selvom der nok er mange, der tror, at jeg kun kan finde ud af at hætte. Så, så kan jeg også godt spille fodbold, så jeg tror, jeg passer godt ind. Kan du lige kan du kort fortælle, hvad er dine kvaliteter på banen, udover selvfølgelig at hætte, som du selv siger? Jamen, det er jo selvfølgelig min fysik og komme ind og vinde nogle dueller og hvad hedder det, erobre nogle bolde, og samtidig også være rolig på bolden og prøve at suge den til mig og være boldsikker på den måde. Og så er jeg bare en type, som gerne vil vinde og giver mig 110% hver eneste gang. Kan du måske lidt være den der hårdhuden inde på midtbanen, som vi har manglet lidt, når Drachmann han har været skadet? Det kan jeg også, ja. Hvis det er det, der skal til nogle gange, så kan jeg også godt tage fra på den måde. Du har jo ikke spillet nogen kampe i Superligaen den her sæson. Hvordan er kampformen i forhold til at komme ind og bidrage på banen? Ja, det er selvfølgelig, den skal selvfølgelig lige bygges op. Men i og med, at jeg spillede lidt over 30 kampe sidste år, så tror jeg ikke, at det bliver noget, der tager alt for lang tid. Hvad er dine ambitioner for de her fire år, du skal være i OB? Mine ambitioner, det er bare, at vi kan kravle højere og højere op i tabellen og ligesom få bidt os fast. Der, hvor det er rigtig sjovt at vinde en masse kampe og personligt bare udvikle mig, blive bedre, score nogle mål og så videre. Jamen, tak for det. Ja, selv tak.